Hvor som helst, jeg er nødt til at danse med mig i aften. Ja! Shit, mand. Jeg er kommet til dertil, hvor jeg ikke ser min mor som mor, men en, jeg er nødt til at ringe til, fordi at det skal man gøre. Tak. Du ved godt, jeg ikke har det godt med det, mor. Ja. Jeg skulle ikke lide det, altså du... Jeg kan ikke se dig i øjnene, fordi du er helt væk i dit blik, jo altså. Det kan jeg bare ikke. Hej. Hej Pia, jeg hedder Erik. Jeg er misbrugskonsulent. Jo. Så jeg ville egentlig bede dig om at sidde lige så stille og bare... Nej, det kan jeg ikke. Altså, jeg vil for alt i verden gerne have en ædru mor, for jeg synes, hun er skide sjov, når hun er ædru. Det er jo fordi, du tror, at der er ingen, der kan lide det, der er inde i dig. Ja. Hvis du går ud af den dør, uden at sige, jeg har så snart ikke til dig mere. Kom nu, mand. Alt er klar, alt er pakket. Jeg skal lige tænke over det. Kæft, hvor er det langt! Mor, du er fuld, du er. Måske. Det er da rart, og der kommer nogen og besøger en på ens fødselsdag. Jo, fordi... Ja, så bliver man jo husket, ikke? Den bliver jo ligesom ikke glemt. Men jeg håber og beder og tror på den der lammekølle, jeg har lavet. Oh my god. Nå, nu banker det. Det er min datter. Tillykke med fødselsdagen! Ej, hold nu fast. Jeg er, så... hvor er du kold. Jeg er simpelthen så kold. Det dufter godt, mor. Nej, hvor er det dejligt. Mor, kom lige herover. Hvorfor? Jo, kom herover. Hvorfor? Hvad sagde du? Kom her, giv mig en ordentlig kram. Min gamle mor. Hvad? Giv mig nu et ordentligt kram, i stedet for at stå der og så fæsen. Og godt, så kan jeg mærke dig. Ja. Jeg vil mærke dig, det ved du godt. Det er også derfor, jeg vil gerne høre, sådan, hvad du går og tænker på, og det siger du ikke rigtig til mig, sådan noget. Hold nu op. Nej, det gør du da ikke. Den ydre skal, hun har bygget op i de mange, mange år, hun nu har levet med det her, den er bare så svær at knække. Den er virkelig... Jeg kan ikke komme ind bagved den, og man kan slet ikke komme ind bagved den, når hun har drukket. Når det er, at vi begynder at snakke om noget dybt, så gider du ikke være her. Nej. Hvorfor? Sådan er det bare med mig, jo. Jamen, det er jo fordi, du tror, at der er ingen, der kan lide det, der er inde i dig. Ja. Godt så. Jeg kan godt lide det, der er derinde, mor. Altså, det at være barn af en mor som alkoholiker, det har jo gjort. Jeg har aldrig haft kærester med hjemme. Det har jeg aldrig ture. Altså det, jeg frygtede, da jeg havde mine venner med hjemme, da jeg var teenager, det var rent faktisk, at hun havde det problem der. Og de måske opdagede hende med en flaske i hånden. Ja, jeg skal sgu tænke på så meget. Hvad betyder det? Ikke noget. Jo, sig det nu, mor. Nogle gange så, oh my god, kan man ikke godt lade være med at tænke? Ikke? Nå, men det bekymrer mig bare ret meget. Ja, kom ind. Hej. Shit, mand. Ja. Ved I, hvad en intervention den går ud på? Det er ikke helt. Det er ikke helt. En intervention er, at I går ind og laver en indgriben i et andet menneskes liv. Fordi så længe I bliver ved med at kigge på eller skælde ud og ikke gøre noget ved det, så fortsætter hun også sin adfærd. Hvor lang tid har din mor drukket? Altså, jeg kan, lige siden jeg kan huske, måske 16 år tilbage, fra da jeg var 10. Ja. Jeg er kommet til dertil, hvor jeg ikke ser min mor som mor, men en, jeg er nødt til at ringe til, fordi at det skal man gøre. Ja.
Så kan I mærke, om I sådan holder jer selv lidt tilbage for ikke at blive såret, skuffet, ramt? For mig personen, så tror jeg også, at jeg holder mig selv lidt tilbage. Men det er jo... Jeg har været vant til det altid. Ja. Med hensyn til følelser, og så bare holde den facade. Mm. Det synes jeg er rimelig hårdt, at jeg skal konfrontere min mor med det. Mm. Har det været en hemmelighed? Fuldstændig. Det har været en kæmpe hemmelighed, jeg altid måtte bære på, som har bragt skam og skyld over vores familie at fortælle eller dele med andre. Det har simpelthen været tysk fuldstændig. Ja. Har I fået besked på, at I ikke måtte sige noget til andre? Ja. Har din mor sagt direkte til dig, det skal du bare ikke snakke om? Ja, det har hun sagt. Mm. Og jeg presser lidt på her, fordi jeg er piskedød afhængig af, at I kommer på banen, når vi laver den intervention. Fordi ellers så får vi ikke fat i jeres mor. Hvornår skal du åbne nogle gaver, mor? Det er jo det. Du kan nødt til at have noget varme om numsen. Det lyder sjovt. Gitta. Selv tak. Så skal man have ordentligt tøj på. Gitta vil ikke have, at jeg går i G-strengen, så... Så lige om det. Det der pjat der med dig. Hvis min mor hun var ædru, så tror jeg helt sikkert, at jeg vil se hende mere. Men jeg kan mærke, når jeg er på besøg, og hun drikker, så kan jeg mærke, at jeg kun kan holde ud at være der en time til halvanden. Så kan jeg simpelthen ikke holde hende ud mere. Og det er jo, fordi der er kommet den der lille had til det alkohol. Wow! Nye puder. Nej, prøv at se. Pude. Jeg har hørt før, at jeg tit er et koldt menneske, og jeg har ingen følelser har. Det er jo bunder jo i mit liv, og der ikke har været følelser. Der har ikke været meget kærlighed derhjemme, hvor jeg kommer fra. Og så står der, vi elsker dig. Ja, det gør vi. Det kan jeg faktisk ikke. Mor. Nej. Altså, jeg vil for alt i verden gerne have en ædru mor, for jeg synes, hun er skide sjov, når hun er ædru. Men jeg kan ikke magte det, når hun er fuld. Det var sgu sødt. Med de puder der. For hun vidste, at jeg manglede 2 puder. Men er der så stod sådan noget på, wow, så bliver man bare glad. Min mor hun var altid den sjove og den glade mor. Og det kunne de andre elever også i klassen, mine kammerater også se. Og det synes jeg, der er meget sjovt, at de godt kunne lide min mor. Min mor var et rigtig stort forbillede for mig, da jeg var en lille pige. Jeg kan huske, når hun kommer hjem fra arbejde eller et eller andet, så er hun så frisk. Havde hun bare en friskhed med sig, som jeg beundrede helt vildt. Og tænkte, jeg vil også være sådan en mor. Hvis jeg skulle lave lektier, så i stedet for det hele det blev så trivielt og hårdt, så fortalte hun det i billeder og lavede sjove ting ud af det i stedet for. Hun gemmer jo flasker og så videre i skabet. Det er altid det, jeg kan huske tilbage til, at der stod flasker. Så en gang så skulle jeg lave et eller andet mad eller sådan noget, og så inde bag nogle knors sovs, eller hvad det hedder, der stod en ølflaske. Og det var så det, jeg begyndte at lægge 2 og 2 sammen med, at hun drak. Jeg har en kæmpe skyldfølelse i mig. Kæmpe skyldfølelse, men jeg kan ikke trække det her tilbage. Nu kommer der altså en fra kommunen. Der er kage i ovnen, der er lys, der skinner, og min mor, hun ser bare ud, som hun aldrig har gjort før. Hun ser super godt ud. Hvordan forklarer man lige det som en lille barn, der har afsløret hele familiehemmeligheden, og så holder det ikke? Og det er jo, hun er jo 13 år der, så det er jo sådan lidt svært for hende at forholde sig til, kan man sige. Og der blev ikke gjort mere efter det. Så jeg tror ikke rigtig, de troede på mig, fordi jeg husker, min mor hun beskrev det meget tydeligt, som om hun havde en krise, og den var hun over. Så der blev ikke gjort noget. Skal vi ikke bare holde her? Jo. Du gør det ikke. Du gør det ikke. Jeg har glatte støvler på, åbenbart.
Sanna, prøv lige at se den her. Den er nok lidt for lille, er den, ikke? Er lige skabet? Min mor, hun sidder ikke nede på et værtshus, fordi at, hun føler sig ikke selv som alkoholiker. Og hun vil gerne holde det i det skjul, og hun kunne jo møde en af sine kollegaer eller et eller andet, og det var hun meget bange for. Hun tror, hun vil miste sit arbejde. Hun tror, hun vil miste al respekten, hvis hun fortæller folk eller deler det med folk. Hvordan er det nu? Sådan der. Så er det skvadevandsgrænse. Det er da nice. Men så har jeg så ikke lysene jo. Hvad har åbent? Nej, det kan jeg kunne faktisk godt gå ned og hente nogen. Nu? Ja. Jeg skynder mig. Min mor, hun vil jo gerne gå alene, men der går alligevel en halv time, før hun er tilbage. Det er fordi, hun skal ned og have en alkohol. Hvor lang tid tager det, du går derned så? Det tager en halv time, tror jeg. Ej, mor. Hvorfor kører vi ikke i bilen? Nej, for jeg vil faktisk gerne ud og gå i det sne også. Jeg synes altså, det er en dårlig idé. Nej, jeg venter også smuttet. Men så falder du jo. Jeg føler hele tiden, at jeg har et kæmpe ansvar over for min mor. Og det er sådan en følelse, burde jeg jo ikke have. Så står man så her og tænker, nå, en vandflaske, der stiller harmløst ud. Men så er der også en vandflaske til, og så lige snuser en gang hernede i. Så lugter den langt væk af øl. Hun kan ikke være sig selv 100%. Hun kan ikke give sig hen til os. Uden at drikke. Det var sørgeligt, altså. Nu skal vi i gang med selve generalprøven på interventionen. Du skal vide, at grunden til, at jeg gør det her, er ikke for at være ondskabsfuld, led eller andre ting. Men rent faktisk, fordi jeg elsker dig som min mor. I fremtiden, når jeg får børn, tør jeg simpelthen ikke involvere. Der er for meget i deres liv, at frygt for deres følelser kommer i klemme. Tak skal du have, Signe. Kære mor, jeg er her, fordi jeg tror på dig. Jeg tror på, at du skal sy min brudekjole en gang. Mine børns dåbskjoler. Ligesom du har gjort med mig. I virkeligheden vil jeg bare have dig. Helt nøgen. Altså uden make-up, facader, ungdommelige klæder, smarte ord som nice og oh my god. Uden høje råb. For den ædru mor er helt fantastisk, når du er helt dig selv. Men mor, det har været svært at være mig. Og det giver mig en klump i halsen. Hver gang jeg deler de her følelser med nogen, specielt det her foran dig. Og det er derfor, jeg har skubbet dig væk igen og igen. Og sat nogle grænser, som en mor ville gøre for sin teenager. Du skal have mere hjælp, end jeg kan give. Ellers, mor, så kan jeg ikke se dig mere. Og det vil jeg virkelig ikke have. Jeg beder og håber til, at du vil tage imod det tilbud. Og satse på en fremtid med os som dine børn. Det er jo rigtig flot. I skulle da nogle dejlige børn, hva'? Jeg håber, det er nok. Hvad hedder det? Er der nogen som helst af jer, der er nødt til at danse med mig i aften? Ja! Hey! Hey! Prøv at se ham. Ja. Jeg kan også stå som Thomas. Kit er en gammel veninde, vi har haft tæt på familien i mange, mange år. Jeg tror faktisk mange gange, hun har været fuld hjemme hos Kit. Det er jo svært at sige nej til, når man selv sidder og nyder et glas rødvin over en middag. Altså, du skal ikke have noget, fordi du er alkoholiker. Det er godt så. Er du glad igen? Det er svært at sige til Pia, at du har et problem med alkohol, fordi Pia har sat en mur op, der gør, at hun kun kan snakke hertil og ikke længere.
Altså, jeg synes, det er svært at se piger sådan. Det kan jeg ikke lide. Altså, jeg kan ikke lide, hvad alkoholen gør ved piger. Hey, jeg elsker den sang. Fordi sådan noget har jeg følt mig rimelig mange gange. Brændt mig af. For det er virkelig følt mig mange gange. Og ja. Hej. Hej. Pia, Kom ind. Jeg har prøvet at skrive til dig. Nå, mine børn kommer. Din telefon blinker altså også herinde, Pia. Nå, okay. Mor, du er fuld. Jeg finder noget at drikke. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jo, du er. Jeg er bare træt. Mor, du er ikke træt, du er fuld. Har I en vild fest her, eller hvad? Nej. Er du okay? Ja. Hvor dejligt at se dig. Du har din knap. Mor, prøv lige at slappe af en gang. Din knap er gået op her. Mor, er du sikker på, at du har det godt? Er du sur på mig? Jeg må indrømme, at det skræmmer mig da lidt, at du drikker så meget. Hvis du har det godt, så har jeg det godt. Jeg kan jo se det på dig, at du drukket så meget i dag. Okay. Mor, Ja? kan du holde dig vågen, eller hvad? Det ser ud, som om du er helt med. Jeg har jo altid selv haft en meget, meget svag mor, som jeg sådan måske også har fået nogle af hendes svagheder. Uden jeg selv vil have det. Men kan man ikke undgå, fordi man er opvokset med det. Og det vil jeg sgu ikke have, min datter skal have. Fordi hun er sådan en stærk pige, som hun er blevet. Derfor tror jeg nogle gange, jeg holder mine tanker, svagheder tilbage. Mor. Hold nu kæft. Er en svag mor. Hvad? Du virker bare ikke, som om du er særlig glad lige nu, mor. Det er jeg heller ikke. Hvorfor er du ikke det? Fordi jeg tænker på, jeg har aldrig nogensinde gjort det godt nok. Men det ved jeg, det har jeg. Hvad? Du ved godt, jeg ikke har det godt med det, mor. Ja, det Jeg skulle ikke lide det, altså jeg kan ikke se dig i øjnene, fordi du er helt væk i dit blik, jo altså. Ja, jeg har sgu ikke regnet med, at I kom her i dag. Hvordan opfører hun sig, når hun er beruset? Det gælder jeg alle sammen. Er hun en sød, glad alkoholiker, der sidder og griner? Det er ikke min oplevelse af piger. Min oplevelse af piger for det meste, at hun godt kan blive lidt modbydelig, når hun bliver beruset. Okay. Men jeg er også blevet svinet til, og jeg kunne bare skride, hvis jeg... når hun råber højt, så råber jeg højere. Okay. Så er der noget, jeg skal vide, sådan at jeg kan tage forbehold for dig til intervention? Der er sådan en episode, hvor mig og mor, hvor hun har slået ud efter mig, og så har jeg fået nok på et tidspunkt, og så fik hun en tur. Altså. Ja. Så du slog tilbage? Ja. Du så ud, som om du havde det rigtig skidt med det. Ja, det har jeg sgu ikke godt med, altså. Nej. Ja. Og jeg havde det ikke godt med det bagefter. Men det var bare... Det tror jeg helt sikkert, hun vil tage op, hvis vi bevæger os ind i det område. Yes. Det forstår jeg udmærket, fordi det drejer sig om, det er din magtesløshed. Til sidst så bliver man så magtesløs og så desperat, så det næsten ikke er til at holde ud og bære mere. Og I er bestemt ikke de første, der har slået på jeres mødre eller fædre i ren og skær desperation. Ikke? Fordi, hvad skal vi dog gøre? Ikke? Sådan det. Nu kan jeg blive rigtig ked af det, fordi at så kan man, selvom man synes, man har formået at prøve at hjælpe Sera og Sanne, så har det bare ikke været nok. Og den skyldfølelse kan jeg godt sidde med nu, selvom jeg godt ved, at jeg kommer ikke langt med det. Nej, men måske er det en rigtig god erkendelse at komme frem til. Og det synes jeg, det er rigtig godt, at du er her. Ja. Fordi så kan du give noget tilbage. Ikke? Ja, præcis.
Jeg tænkte på i dag, jeg var lige at handle det sidste i Irma. Jeg kan jo godt lide at komme i Irma. Ja, det er også hyggeligt. Eller hyggeligt, det er så godt. står der sådan en mand, ikke også? Ved du, hvad han gjorde? Nej. Han flyttede 100% med mig. Flyttede? Ja, flyttede. Han kiggede bare på mig og siger, hold da kæft, hvad sker der der, mand? Han var nok på alder med mig. Ja. Det er jo så normalt ikke dem, jeg falder for. Nej. Det er de yngre. Ja. Hvad gjorde du? Jamen, jeg flyttede lidt tilbage, jo. Ja. Så der nogle øjne, og tænkte, hold da op. Jeg skal jo prøve at finde mig nogle andre typer, end dem, jeg plejer. Siger min datter også. Siger hun det? Ja. Med hensyn til din mor. Ja. Jeg har aldrig tilgivet hende. Ja. Men hvis man selv får barn, kan man vel heller ikke... Hvorfor kan man så ikke tilgive piger? Ja. Den type familie, min mor kommer fra, det er, hun har ikke haft nogen nem opvækst, ved jeg i hvert fald. Sådan meget en hård far og en mor, der også drak. Så hun har også fortalt, at faren også har... Altså, det er jo min morfar, at han har banket hende og tæsket hende med kæder og bælter, da hun var barn. Og der er ikke rigtig blevet gjort noget ved det på noget som helst tidspunkt. Det var en eller anden dag. Så havde jeg åbenbart lavet noget ballade. Så havde jeg en saks. Tog jeg en saks og lagde her. Ja. Da jeg husker lige nøjagtigt. Ja. Så kom han ind. Så tog han krøllejernet ned. Og skulle til at banke mig. Ja. Ved du, hvad jeg gjorde? Nej. Jeg tog saksen. Ja. Prikkede lige ind midt i øjnene og siger, hvis du gør mig noget, så dræber jeg dig. Ja. Og det er sidste gang, du nogensinde har rørt mig. Ja. Hun stod lige i det andet rum. Og kunne ikke... Så vi fik tæsk. Ja. Ja. Det kan jeg bare ikke. Kom herover og få en krammer, Pia. Ja. Jeg har glemt det. Men det er ok, Pia. Her, tør dine øjne. Ikke? Jeg har bare glemt det hele. Fordi jeg har glemt det 100%. Ja. Men så kom det alligevel op, jo selvfølgelig. Ja. Jeg hader det. Jeg havde glemt det for helvede, mand. Ikke glad. Du er træt, Pia. Dit ur vækker i morgen tidlig 5:30. Skal jeg ringe til dig i morgen tidlig, eller vil du selv stå op, eller hvad? Skal jeg hjælpe dig med at ringe? En dag, så kan man ikke få kontakt til hende, og så er det, fordi hun ligger halvdød hjemme på gulvet. Og det er det, jeg frygter. Det er jo mit værste mareridt, altså. Og det ved jeg. Det kommer til at ske, hvis det ikke stopper. Det har været en hård aften, kan jeg godt se på dig nu. Man kan ikke leve et liv, som hun gør, uden at få nogle men af det. Uden at dø i en tidlig alder. Du er helt tabt pusten. Tag det roligt, Sanne. Træk vejret. Min drøm er, at hun bliver overvældet helt følelsesmæssigt. Og at hun siger til mig, jeg vidste det bare, og hvor er det dejligt, at I har gjort det her for mig. Jeg tror ikke, det er sådan, hun reagerer. Jeg hører lige så snart, når døren går dernede, så ved jeg. Ja. Det lyder på sådan en speciel måde. Det er nu, det skal tages hånd om det. For jeg er bange for, at der ikke kommer en chance igen. Altså, jeg tror og håber på, at jeg også lærer en hel masse af, at min mor hun stopper med at drikke. Og jeg kan åbne op. Når hun forventer at dreje det inde i sit hoved, så tror jeg også, hun siger okay. Så er det måske det, jeg gør. Fuck ja. Lille, kommer. Hallo? Nå, hvorfor er jeg låst? Kom indenfor. Hej, Sanne. Hej. Hej. Nå,
Ja. Kom nu ind. Kom ind. Nok lys. Lad os sige Må hej. jeg lige... Nej, kom ind og sæt dig, mor. Nej, kom ind og sæt dig. Nej, nu... Hej Pia, jeg hedder Erik. Jeg er misbrugskonsulent. Jo. Dine søde børn og veninden har inviteret mig indenfor her i dag. Så jeg ville egentlig bede dig om at sidde lige så stille og bare... Jeg kan ikke bede dig om at sidde stille, men bare lytte til, hvad de har at sige. Ikke også? Ja, det er jeg ikke lige i stand til lige nu. Hvorfor? Hvordan kan det være? Fordi jeg ryster over det hele. Det gør vi også. Bare lytte til, hvad der bliver sagt. Ikke lige nu. Nej. Det kan jeg ikke. Fordi du ryster. De har bare et ønske, som de gerne vil give udtryk for, Pia. Det ved jeg godt. Ja. Pia, gider du ikke godt lige at komme og sætte dig her? Nej, det gider jeg ikke. Hvorfor? Vi har brug for det, Pia. Jeg kan lige så godt opgive det. Jeg er lige meget, hvor meget jeg skuffer mine børn. Det går bare ikke, Kit. Hvad er det, der ikke går? Hvad er det, der ikke går, Pia? Bare hør, hvad der bliver sagt, og så kan du jo træffe din beslutning derefter. Det kan de sige til mig en anden dag. Hvad er du bange for? At gå ned i fladet. Jamen, er det ikke det, der sker lige nu? Hvis du bare går ud af døren, Gør jeg så er det netop der, du går ned ad døren. Nej. Du gør det ikke. Nu stopper du, mor. Nu går du med ind og sætter. Færdig slut. Kom. Nej. Jo, jeg gider. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at høre efter, hvad det er, vi har at sige til dig. Ja, prøv at se, at jeg er fuldstændig grædefærdig. Gider du ikke engang sætte dig derinde, var helt ærlig? Du ved slet ikke, hvordan jeg har det. Du ved ikke, hvordan jeg har det. Må jeg godt få min taske? Nej, du kommer ind. Pia, vil du godt være sød og komme ind og sidde? Nej. Derefter kan du tage din beslutning, og så bliver det aldrig mig nogensinde. foran i det lys der, det kan jeg love jer for. Hvorfor? Men det gør jeg bare ikke. Du vil kaste det hele på jorden lige nu, eller? Ja, Hvorfor? der var grænsen. Mor, det er den her ene gang. Er det fordi, du er bange for, hvad det skal munde ud i? Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Mor, Sæt jer ud på, vi går lige ud og snakker på toilettet. og så snak sammen derude. Ja, fint nok. Uden nogen. Ja, fint nok. Se han, du starter. Ja. Og så, Jeg har aldrig oplevet noget her. Pia, Det forstår jeg godt, Pia. nu læser jeg højt, ikke? Du skal vide, at grunden til, at jeg gør dette, er ikke fordi, jeg vil være ondskabsfuld, led eller andre ting, men fordi jeg rent faktisk elsker dig som min mor. En gang, da dig, mig og Sanne skulle have hygget os den 23. december på en café, da vi så mødte, der var det meget fuld og højrystet, så mig og Sanne måtte gå vores vej. Det var den værste jul nogensinde. Jeg har aldrig følt mig sidesat af min egen mor, og følt mig så indebrændt og ked af det. Jeg blev så ked af det. Jeg har faktisk ikke lyst til at holde jul overhovedet. Kære mor, jeg er, fordi jeg tror på dig. Jeg tror, du skal sy min brudekjole engang. Du kan nok se, at det ikke kommer af, at jeg er vred, skuffet eller hadefuld. Det kommer af den dybeste morkærlighed, jeg besidder. At være i mors arme og blive trøstet er det dejligste. Du skal have mere hjælp end den, jeg kan give alene. Og jeg beder dig om at tage imod det. Jeg elsker dig så højt. Og det var sådan set alt, hvad vi havde at sige. Erik, prøv lige at komme. Han er ikke et ondt menneske, han vil bare snakke. Det er jeg da godt klar over. Jeg er gammel alkoholiker, Pia. Ja. Det ved jeg. Og det tilbud her, det går ud på, det er, at vi har et færdigt, strikket behandlingstilbud til dig på Tøjstrup Behandlingscenter. Jamen, det vil jeg ikke. Og de er klar til at tage imod dig. Jamen, det vil jeg ikke. Vi har sørget for alt andet, Pia. Vil du hellere sige farvel til dine børn? Nej, det vil jeg heller ikke. Det får du lov til. Du kan ikke begge dele, mor. Hvad? Du kan ikke begge dele. Nej. Du er alkoholiker. Ja. Jeg har ikke lagt skjul på, at jeg drikker. Jo, Jo. det har du. Du vil bare farvel, børn, eller?
Altså, nej. Det er ikke interesseret i, men det er I jo. Nej, vi er interesseret i at give dig noget hjælp, mand. Ja, men jeg er ikke interesseret i den der. Pia, prøv lige at sætte den øjeblik. Nej, fordi nu har jeg det lidt for varmt. Så tag jakken af. Tag jakken af. Jamen, jeg vil gerne ud. Ja. Prøv lige at se, hvad det er, du siger farvel til. Ja. Jeg tænker de næste 24 timer, okay? Hvad kan du bruge det til, mand? Kæft, hvor det langt! Nej. Rolig. Er du sikker på det her, var? Prøv lige at se, hvad det er for nogle følelser, der ligger inde i os. Kom nu, mand. Alt er klar, alt er pakket. Kom nu. Det hele er klart, Pia. Vi elsker dig, vi står her. Serien, jeg tænker over det. Hvad kan jeg bruge det til, mand? Det er den ene gang, jeg spørger om noget. Jeg tænker over det. Jeg kan ikke bruge det til en skid, det der, hvis du går ud af den derude og siger, jeg så snart ikke til dig mere. Det samme er jeg nødt til at sige, Pia. Ja, det ved jeg godt. Jeg skal lige tænke over det. Sådan er det. Hvordan hvad? Vi skal lige snakke lidt sammen herinde bagefter for os at dø, ikke? Jeg valgte, at vi ikke gik videre, og vi ikke fortsatte videre og pressede hende videre. Nu ved jeg ikke, Jimmy er gået efter Pia. Så må jeg se, hvad han får ud af det der, ikke? Men der er ingen grund til at blive ved med at presse hende, fordi hun blokerer mere og mere, og hun hører mindre og mindre. Ved I, hvad det er, hun siger nej til? Det er også helt firkantet. Så siger hun nej, fordi hun er bange for at undvære sit stof. Hun er så vant til at have et stof, der hedder alkohol, der styrker hende og får hende til at komme igennem hver evig eneste dag. Det er ikke jer, hun siger fra til, selvom det opleves sådan. Men hvis hun ikke siger ja til det, så siger hun aldrig ja. Nu kommer næste fase. Nu må Pia enten vende tilbage, og hvis ikke det fungerer, jeres ultimatum, det går jo i gang nu. Ja, præcis. Hej, mor. Hej igen, Pia. Og velkommen endnu en gang. Godt at se dig. Kæft, hvor er jeg glad for at se dig. Ja. Kom her. Kom. Ja. Vi elsker dig fandme, mor. Ja. I know. Så. Vi er lige her. Rolig nu, ikke? Jeg vil bare gerne vide alt, hvad der skal ske. Først og fremmest, så bliver det sådan, jeg går ud fra, at du har sagt ja. Jeg er i hvert fald kommet tilbage her. Det er svært at sige ja, bare. Ej, du er skide flot, når du smiler. Ja. Gode øjne, ja. Jeg synes, hun er den smukkeste. Pia, det første, der sker, det er, at det er jo mig, der kører dig derhen. Ja. Og så kører vi hen til... Kattene, dem tager Sana sig af og tager... Men du kan jo ikke lide... Du kan jo ikke lide... Kom her. Jeg er Det viser villig bare, til hvad at gøre døtre hvad som vil gøre helst. for deres mødre. Ja. Ja. Vi kører over og henter dem lige så snart du er taget afsted. Med kattebakke og krassetræ og mad og det hele. Alt er i orden, Pia. Okay. Vi ses. Jeg elsker dig, Pia. Vi ses. Jeg er stolt af dig. Jeg er fandme også stolt af dig, mor. Er du kommet godt ind?
Hej. Hej og velkommen. Ja, det er Pia. Hej og velkommen til glukosebehandling Center her i Rostrup. Ej, de ryger sgu også ud. Prøv at se, de er flotte nogle, mor. Ja, det ved jeg godt. Det er jo meget gammel ting. Det er jo meget symbolsk, at jeg kommer væk fra den gamle lejlighed. Og der har jeg jo rigtig dårlige minder. Det er virkelig rart at kunne lukke døren og sige, jeg skal ikke være her mere. Jeg er videre. Det er helt vildt. Ud med det. Det er helt vildt, det der. Hun er flyttet rigtig tæt på mig, og det er jo fordi, at min kæreste og jeg har fundet en lejlighed til hende. Den ligger ikke andet end 1 kilometer fra os. Så det betyder jo, at vi kan ses rigtig tit. Virkelig? Hvad vil du bare? Jeg vil bare lige, ja. Vil du røre lidt? Vil du røre lidt? Nej, lad være! Det gider jeg ikke. Jeg tror, jeg har sådan lidt, jeg er født på ny. Hvis man kan få lov til det. Det har jeg åbenbart fået lov til. Altså. Jeg synes også bare, det er fedt, at vi er her nu, og det er lige om lidt, at vi skal være... At du Jeg skal hader at være her. Jeg hader at være her. Ja, jeg kan ikke have det mere. Det gør jeg også. Jeg har aldrig følt mig til rette her. Nej, hvorfor er det sådan? Ja. Det er vel en dårlig stemning, der minder dig om, når du har siddet der i din sofa og sumpet og drukket og alle de ting der. Ja. Tænk, man kan komme så langt ud. Jamen, det var jo det, jeg prøvede at sige til dig, mor, altså. Ja. Nå, det er også... Det er slut. Ikke, det er slut med det gamle liv. Jeg skal aldrig nogensinde vende tilbage til det. Det har jeg bestemt. Ja, men det har jeg også bestemt. Siden jeg var i behandling, så gik det rimelig godt et stykke tid. Men jeg blev mere og mere deprimeret. Jeg havde meget kontakt til hende, da hun var på behandlingsstedet. Men efterfølgende så kunne jeg mærke, at hun var bare faldet tilbage i sit gamle jeg. Så det endte jo med, at jeg begyndte at drikke igen. Jeg er meget dårlig har. Nu skal jeg sige har, fordi det er jeg ikke mere. Jeg er dårlig til har været dårlig til at opsøge hjælp. Og jeg blev faktisk irriteret på hende, hver gang hun kontaktede mig og sagde, at hun ikke havde drukket. Så jeg skrev til hende, at hun ikke skulle kontakte mig, før hun var ædru igen. Må jeg ikke se den landet? Jo, nu skal jeg vise dig rundt. Altså min søster, hun har altid haft kontakt til hende, lige meget hun drak. Hun kan ikke holde det ultimatum, som hun stillede dengang. Men der har jeg bare været kontant. Og efterfølgende så har vi nogle samtaler om, hvad der er sket og så videre, som så gør, at hun føler, at hun kan komme videre og være fuldstændig ærlig, fordi hun har lagt sig selv i hænderne på os. Og så efter det, så er jeg søgt ja og går i efterbehandling, en terapigruppe. Det er min 24-timers mønt. Og så skal du stå med den sådan her lidt. Hvorfor det? Fordi det er varme og styrke. Okay. Og så skal du have den anden, det er min 30. 1 month. Jeg har været med til en, hun fik 12-årsmønten. Okay. Yes. Jamen, hvad siger den er? Det er 1 måned. Så giv dem lige noget varme. Det virker. Jamen, jeg tror ikke på det der. Jamen, det gør jeg, så det er lige meget. Okay, det er fint nok. Det skal jeg jo gøre for din skyld. Ja. Hun er begyndt at gå til en masse terapi og møder omkring alkohol, og hun holder sig i gang, og det synes jeg er rigtig flot af hende. Og jeg kan se, at hun virkelig gerne vil være ædru. Hun er meget positiv, glad, og det er det, jeg synes, der ændrer sig ved hende. Hun har en god karma. Hvordan ser 12 års. års ud, så der må være sådan en års. Ja, den har jeg ikke set. Men det må vi stile mod. Ja, det kan jeg love dig for. Men der må være en halvårs, og så må der vel være Ja. Altså, jeg har faktisk aldrig haft det bedre. Og det skyldes jo selvfølgelig, at jeg er ædru. Og på grund af mine børn. De vil jo godt have deres rigtige mor.